Det er bare svømme af. Og hvor man er på. Vi er også på Kastrup. Vi har Emilie, der er Ringsted. Eller på bane 1. På bane nummer 2. Der har vi Emilie fra STT. På bane 3. Der er det fra Kvitt. På bane nummer 4. Der har vi Sofie fra Kvitt. På bane 5. Der har vi Oscar fra Kvitt. Og på bane nummer 1, der har vi Vinus fra Kvitt. På bane nummer 7, der har vi Kisti fra Island. På bane 1, der har vi Signe fra Skåben Sø. Og på bane nummer 9, der har vi Vinus fra Kvitt. Nummer 9, der har vi Svendt Rennet. På bane nummer 5, der har vi Skib. Det betyder, at der også er den første vandring. Og nummer 2, der er det Sofie, der har været der.